Og du har tændt den. Hej. Hvad hedder du? Frederik. Hej Frederik. Var du ude at køre i nogen af de andre? Nej, men min far har prøvet den. Ja? Den har du prøvet? Ja. Har du prøvet den på en bane også? Nej. Var det sjovt? Ja. Det var det.